Supernatural. Det var mega fedt afsnit af Supernatural. Jeg selvfølgelig ikke, jeg var din. Faktisk, jeg tror, det ville være mega super smartere. Vi deler os hen til kirkegården. Så tager jeg lommelygten, ikke også? Så går du den vej. Så går jeg bare videre her. Okay. Ses. Du er sgu da ikke en vampyr. Går du overfaldet fremmede med en fucking pind? Jeg må høre på kirkegården. Jeg har haft en vampyr. Alene for dig selv? Nej, min kammerat. Ej, jeg gælder. I var så smart, I splittede op, eller hvad? Ja. Jesus fucking Christ. Du har ikke noget våben eller noget. Hey, hvad skal jeg så gøre? Har du ikke en kammerat eller et eller andet? Men... Tur ham derhen! Du er nødt til at hjælpe mig lidt, du har lige lemlæstet mig. Hvis du fucker noget op i aften, så henretter jeg mig selv, okay? Er du fatter på det? Ja, ja. Gracias.